Det var 2021, og der udbrudt borgerkrig i Danmark. Det er så historien om den sidste socialistiske enhed i landet. Angreb! Det her er sergeanten. Jeg kan huske den første dag, vi mødte ham i rekrutteringslejren. Han var hård og ikke retfærdig. Men i sidste ende ville han os nok det bedste. Peter Jensen! Giv mig den der. Væk med dig. Choppy, kom her. Væk med dig, skynd dig lidt. Ja, kom så. Daniel, kom. Tag lidt lort. Søren, her, nu. Kom så, skynd dig lidt. Væk, væk. Jeg har renset. Alle svin er flygtet! Okay, godt klar, dreng. Okay, det er safe. Lad os slå lejr. Ej, prøv at høre. Vi er den sidste socialistenhed her i landet. Og hvad det der, kapitalisterne de nakker os, hvis vi ikke tager til Sverige. Så vi skal ned til stranden, og så skal vi evakueres til Sverige. Peter var altid den nervøse type. Den eneste måde, han kunne dæmpe sin nervøsitet på, var gennem sin konstante knasken af chips. Er der nogen, der kan nogle gode svensker jokes? Ja, jeg kan en. Og hvad er forskellen på en svensker og et løg? Svenskerne er ikke nogen løg. Det var ikke relevant for joken, fuck shit. Hvad er det der? Man græder ikke, når man skærer en svensker.
Sergeant, hvor er båden henne? Hvad forventer du, når der er så meget is? Skulle en båd komme igennem det der? Ned i dækket! Jeg var den eneste, der overlevede den dag. Peter, sergeanten, Choppy og Daniel døde alle sammen. Kapitalisterne vandt selvfølgelig krigen. Det var så min historie.